Vi er landet midt i København ved Bycenter Ryssensten, som er FDF's hovedkontor. Og her bliver der altså afholdt kursusstart i den her uge. Og lad os lige gå ind og snakke med nogle af deltagerne. Kom med. Jeg har flip-flops på. Kan man ikke godt se det? Vi er kommet indenfor på kursusstart, og det er fjerde dagen, så kurset er ret godt i gang. Og i aften er der festaften. Lad os gå ud og snakke med nogle deltagere. Jeg tror, de er ret fælde. Hallo, kommer I klart ud? De står og venter på os. Ja, ja, I skal nok få autografer. Hej, Pia. Hej. Har I et fedt kursus? Ja. Ja. Hvad er det allerfedeste, du har oplevet her på kursus, Marne? Mad. Ej. Det er nok det der lege, vi har lavet. Jeg har lært nogle nye lege. Nok også at få en masse nye venner. Og ja, jeg synes bare, det hele er meget hyggeligt. Og hvad lavede vi i går, Merlin? Jeg er sådan en, der glemmer meget, så det kan altid kunne. Der var vi rundt i København. Ja, vi var på byløb i går rundt i København og løste en masse forskellige opgaver. Fedt, Pia. Tusind tak, fordi I ville være med. Tilbage til studiet. Så fik vi snakket lidt med pigerne, og det gjorde vi ind i den store sal, hvor vi også skal have en stor del af festaften i aften. Nu går vi ind i spisesalen for at se, hvordan der ser ud der. Det her, det er spisesalen. Og ved de her 8 grupper, der har deltagerne altså siddet og spist i forskellige grupper hele ugen. Så de har fået snakket med en masse forskellige mennesker. Og de er 40 deltagere afsted. Som larmer meget. Her der står vi med Nils, som er forsvarende mester i mumiekonkurrencen. Han var med i en video, vi filmede på webmesterskabet, og nu er han her som deltager. Ja. Og kan du lige forklare, hvad kursusstart er på 20 sekunder? Det er kurset, hvor man lærer rigtig mange at kende på meget få dage på en måde. Og så får man rigtig mange oplevelser. Mega fedt. Har du lært noget om værdier og formål og ambition? Ja, det vil jeg sige. Skal vi lige prøve at quizze dig lidt i det? Åh oh, nej. Hvad er FDF's fire værdier? Nej. Du skal lære med det. Kan du måske lade? Nej. Tro, samfundsengagement, leg og... Jeg kan ikke huske det. Kan du så også lige fortælle, hvad FDF's ambition er? Ja, det er, at de prøver at få børn og unge til at have et stort sted at møde verden frem. Mega sejt, Lutz. Du har da super meget styr på det. Hej, Carla. Ej, vi... Hej. Vil du lige fortælle, hvad det fedeste, du har oplevet her på kurset er? Det er helt klart. Okay, det skal jeg faktisk lige tænke over. Jeg har fået så mange nye venner, tror jeg. Alle dem her? Ja, alle dem her. Og kan du lige forklare, hvad kursusstart er på 10 sekunder? Det er, hvor man skal ud med en masse løb, og at man får nye venner, og man skal lege med mange lege, og Og prøve at komme på kurset, ja. Fedt. Vores klatre-AB-deltagere, de har simpelthen fundet ud af, at... Hvad er der? Kravle heroppe på trappeafsatsen. Hvem er der? Er du sikker? Hej, hvad har I lavet i dag? Vi har landsmål. Og hvad gik det ud på? Jeg skulle stille en masse spørgsmål, og så kunne man stemme om det. Jeg var kedelig observatør. Så du måtte ikke noget? Nej, jeg kunne sige noget. Det var meget kedeligt. Din stakkel. Ja. Og glæder du dig til festaften? Ja. Hvad tror du, der kommer til at ske? Jeg var rart, synes jeg. Sikkert. Måske is. Måske is. You never know. Kan du lige fortælle, hvad kursusstart er på 10 sekunder? Sjovt, fællesskab, hyggeligt og fællesskab, hvis jeg har sagt det. Ja. Hvad hedder du? Hej, jeg hedder Anna. Ja, det ved jeg godt. Kan du nævne FDF's fire værdier? Ja. Tro, relationer, leg og samfundsengagement. Det sagde jeg sgu da også. Og hvad er det fedeste, du har oplevet her på kursusstart? Det fedeste... det var kage. Hej, jeg er Maren, og jeg er deltager på kursusstart. Og jeg vil nu spørge Alberte, hvad der er fedest ved Røde Venner og Bål.
Hvad er fedest ved at være vært i Røgvinderrapporten? Det fedeste ved at være vært på Røgvinderrapporten, det er at være sammen med alle de skønne mennesker, som jeg møder gennem Røgvinderrapporten. Og det er at få lov til at lave videoer til alle jer unge, som ser med. Og det er mega fedt at få lov til at komme med på alle mulige FDF-arrangementer som kursusstart. Nu skal vi ind på den dør, hvor der står adgang for hund. Det er herinde bagved, at alle instruktørerne sidder og arbejder. Hej! Hej du! Hvad så? Jamen, kan du ikke fortælle, hvorfor det er, at deltagerne de skal lære så mange forskellige ting om FDF her på kurset? Det sker lige fordi, at du kan tage det med dig videre i dit liv, og så får du også bare nogle mega gode mænd. Jeg sidder lige og planlægger natteløb, som vi skal have i aften, hvor vi skal forklare, hvilke andre kursusmuligheder der også er efter endt kursusstart. Mega fedt! Og hvorfor er det vigtigt for deltagerne at lære om FDF's formål og værdier og ambition? Det er et rigtig godt spørgsmål. Blandt andet fordi, at FDF er ikke bare FDF, det er mange flere ting. Vi får et ståsted. Ja. Ja? Ja. Mega fedt. Tusind tak. Jamen, det er så lidt. Lad os hoppe ud til nogle deltagere igen. Hej, Lopra. Hej. Hvad synes du har været den fedeste oplevelse her på kursusstart? Jeg synes, at det fedeste har været at møde nye mennesker. Ja. Og hvad lavede du i går? Vi var på stråen og løste poster og ekstra opgaver. Mega fedt. Ja. Der er mange trapper på Rysensten. Nu er vi på første sal, og vi skal op på tredje sal, hvor vi skal ind i himmelrummet, hvor der afholdes lysninger og mørkninger. Og himmelrummet, det er et andagtsrum, som har en helt særlig akustik. Der er for lyst herinde. Det er kvinde. Du er helt hvid. I aften er der festaften. Det glæder vi os mega meget til. Men inden at der kommer festaften, så skal jeg altså lige have noget udklædningstøj på. Så er det sejt. Så fik vi snakket med en masse skønne deltagere fra kursusstart. Jeg er blevet lidt hæs nu, så nu er det på tide at tage hjem. Men hvis I synes, det har været en god video, så kan I lige smide et like. Jeg håber, I synes, det var fedt at få et lille indblik i, hvad man laver på kursus. Hvis I kunne tænke jer at se Martin, der er på påskeæggejagt på seniorkursus Sletten, så kan I klikke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!